velkommen til Stens Kreative Værksted, og igen velkommen til de sidste nye abonnenter, som er kommet siden i går. Og også tak til alle jer, som skrev nogle fine kommentarer til filmen fra i går. Og i dag så bliver det sådan lidt en blandingsfilm, hvor jeg vil vise nogle spændende ting. Blandt andet så vil jeg vise en ting, som jeg selv har lavet for mange år siden, eller for nogle år siden, ud af genbrug, som jeg skal bruge udenfor. Ja, fordi at i dag, så har vi jo noget rigtig dejligt vejr udenfor. Lige nu så skinner solen godt nok ikke, men den kommer nok lige om lidt. Det er jo med at udnytte det, ja. Og mange af jer ved, at jeg har ikke lige verdens mest velfriserede have, nej. Jeg går ikke sådan helt vildt meget op i, bare det ser, op i det, bare sådan det ser sådan nogenlunde godt ud. Og nogle gange så kommer det til at se rigtig træls ud, ja. Og i dag så vil jeg så gøre lidt ud af nogle ting, som ser bare sådan nogenlunde godt ud, for at få det til at se lidt bedre ud. Og det går jo så ud på grunden til, at jeg havde besøg af Peter fra Skildhave Værksted i går, fordi han havde nemlig en spændende ting med til mig, faktisk flere spændende ting, fordi at han havde nemlig nogle havemaskiner med til mig. Ja, noget helt nyt for mig at prøve at teste havemaskiner fra Skildhave. Og en af de ting, som han er med til mig i forbindelse med de her havemaskiner, det er det, som jeg har hernede, ja. Så er det en dejlig dobbelt oplader her til batterier, som har model nummer 3127. Og nu kan man så sige, at nu er der ikke sådan helt vildt meget test i sådan en. Grunden til, at jeg har fundet med til de her havemaskiner, der, det er, at sådan nogle havemaskiner bruger man jo sådan i hvert fald nogle gange i lang tid, og så kunne man godt forestille sig, at man skulle lade sine batterier op sådan nogle gange, og så ville det måske være træls bare at slås med at have en enkelt oplader. Så derfor så skal jeg så prøve den her, og nu vil jeg så lige knalde mine batterier i den her, og så få dem ladet op, og så i mellemtiden, så kan jeg så gå og pille med nogle andre ting, ja. I den sommer, ja. Nu kan jeg så se, at den ene af dem er faktisk fuldt ladet op, så det er jo sådan set meget godt, ja. Det første, som vi lige kan kigge på, det er den her fætter her. Ja. Min hjemmebyggede kantskærer, som er lavet ud af stumperne fra en gammel pindeklipper af, og en gammel rundsavklinge, som jeg har savet de der tænder af, og så spidset den rigtig godt. Og den virker faktisk rigtig fint, den her. Så er der måske nogen, der tænker, hvorfor har du ikke bare købt en? Fordi man kan købe nogen, der ligner den her rigtig meget. Men ja, det var så igen det der med, at jeg også kan lide at spare nogle penge engang imellem. Og så havde jeg alligevel sådan et gammelt håndtag fra en plæneklipper til at lægge. Og jeg havde jo alligevel sådan en klinge fra en rundsav til at lægge, som alligevel skulle smides ud. Så kruller jeg sådan her sammen, og det virker sådan set egentlig meget godt. Nu har jeg så vist den før nogle gange. Så der er måske nogen af jer, som synes, at det her det er lidt kedeligt, men det er der så ikke nok at være. Men nu vil jeg så lige starte med at gå ud og så lige få høvlet en kant ren på mine fliser, lige her uden for værkstedet. Faktisk meget godt, den der, selvom det er sådan hjemmekrullet noget. Man skal bare lade være med at glemme den udenfor, når det bliver regnvejr, fordi så bliver den der klingefætter, der er noget i rusten i det, men det er så ikke så galt alligevel, fordi at man skal ikke bruge den sådan helt vildt meget i den, så det der rust, så begynder det at blive slidt af. Jeg kunne selvfølgelig lige tage noget smær og lade sandpapir eller andet, og så puste den helt af, men det er sådan set ligegyldigt, fordi det går ikke ud over
effekten af, hvordan den virker, når man bruger den. Og man kan sige, at det er ikke sådan noget helt vildt, specielt hul om hejser, jeg lavede, at jeg gjorde dengang, hvor at jeg lavede den her, så man kan sige ikke andet end, at hvis man selv har lyst til at lave sådan en fætter her, det er at svejse sådan en fætter her på her, så man lige kan joske på den med sin fod, men det er ikke ret tit, jeg bruger den her faktisk, fordi at det er nok med, at jeg bare bruger vægten af min krop og så min tynde armemuskler lidt, og så klemmer på den der, så plejer den at køre igennem det mest. Man kan godt en gang imellem være uheldig at møde sådan en rigtig stor græsknold, eller måske en mega mælkebøt, man lige skal have skåret over midten, eller noget, så kan det godt være sådan lidt trælsigt, men det er ikke så tit. Det er faktisk rimelig nemt så at lave sådan en, nu hvis det er, at man lige har håndtag fra en gammel pæneklipper af. Man kan sige, at man behøver sådan set ikke en svejser på en måde, fordi det der, synes jeg ikke er helt nødvendigt. Det er klart, den er ikke sådan mega holdbar på noget af det her, fordi at lige her, der er det ikke sådan helt vildt meget, der holder efter, som det her rør, det er klemt flat her. Så man kan sige på en måde, det er lidt tyndt her, men jeg har ikke prøvet at bøje den endnu, men det er nok også måske, fordi jeg går og passer lidt på, hvordan jeg bruger den, fordi jeg ved det der, det kan være et svagt sted, det der. Og her, man kan sige, her inde i her, det er bare en bold, der sidder her, og så inde i klingen her, i det hul, som original var, der var jeg så heldig at finde en spændeskive, som næsten passede inde i hullet. Der er sådan lidt slør inde i den, men det er ikke mere end at det virker. Så en gang imellem, så når jeg lige synes, det er sjovt, så giver jeg den lige en skvise olie herinde i, så den ikke bliver sådan helt trælsigt. En bonusklip. Nu hvis der er nogen af jer, som tænker over, burde det ikke have været en skildpæneklipper, du brugte der? Så er det jo sådan, at en af mine YouTube-venner her har jo faktisk lavet en test af en pæneklipper for skilde. Ja, min ven Hobby Motor har gjort det. Ja, faktisk to, så vidt jeg husker. Ja. Og lidt spændende om det, det er jo så, at en af de der pæneklipper har vundet en test sat op imod nogle forskellige andre kendte mærker. Og det snakker Hobby Motor om på en af de sidste film, som han har lavet. Så hvis I synes, det kunne være spændende, så prøv lige at hoppe ind på Hobby Motors YouTube-kanal. Og så prøv at tjekke den der film ud. Der er sådan en blandet film, han har lavet, hvor han snakker om nogle forskellige ting. Og så er, hvor han blandt andet snakker om det der med, at en af de der skildpæneklipper har vundet en test af nogle andre maskiner. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Ja. Ja, jeg fik aldrig den her skilt ad. Nej, det vil jeg så lige gøre lige nu. Ja, fordi jeg skulle lige køle sig af efter at gå ud i haven. Fordi det er så dejligt varmt ude, ja. Så er det måske nogen, der vil sige, det er dumt, fordi du ved aldrig nogensinde, hvornår det der gode vejr, det kommer igen. Nu er klokken heller ikke så mange, så jeg skal nok nå det. Jeg skal nå i dag lige, hvad der er. Men nu vil jeg pille den her fra hinanden, og nu er jeg så ikke helt på enig, men selvom jeg nu hvor meget, der vil gemme mig det her. Men noget af det, vi har gemme, er, fordi det kan måske være, der er noget af det, der kunne blive nyttigt på et eller andet tidspunkt. Fordi at... Ja. Jeg har lidt af fjederi, der du tror jeg har snakket om, før det vil jeg gemme. Men en anden ting, som jeg også vil gemme, en ganske bestemt grund, det er jo den her fætter her, som man bruger til at løfte skjoldet op og ned med. Og den måde, den er faktisk ikke sådan helt vildt slidt i det, den der. Og grunden til, at jeg vil gemme den, det er fordi, den har det der håndtag der. Eller den her knopdims heroppe ovenpå herover håndtaget af. Fordi at nu hvis jeg på et eller andet tidspunkt, når jeg kommer til det, skal bruge noget stumperi til min S1100, så kan nemlig lave sådan, der er ting, der matcher sammen. Ja, fordi at nu hvis vi kigger på Red Rod Trouter, som han har herovre bag ved her, så
ser nogle af de greb på den lidt anderledes ud, fordi det er sådan nogle, der er udformet sådan der, ja. Både den, der sidder hernede, og den, der sidder der, og så den, der sidder oppe på gearstangen der, ja. Men på min S1100, og på den anden T1100, jeg har, der ser det nemlig anderledes ud, ja. Fordi at, ser de sådan der ud, ja. Så det kunne måske være smart. Så er der måske nogen, der siger, nej, men du har jo så en, der sidder på den her. Det har jeg så ikke, fordi der sidder jo under et klippebord på den her. Men den er væk, ja. Så det bliver noget af det, jeg lige gemmer. Og så skal jeg lige have tjekket en ting, fordi at det kan måske være, at der er noget af det, der, som der sidder på den her, jeg skal bruge sådan inden så længe. Fordi jeg skal lige prøve at tjekke, hvad mål den der aksel, der sidder der, den har. Au, så kan vi så lige passe den lige. Gå herover bagved, og så lige tage vores skydelærer fra hjem og fix. Ja. Og så lige tjekke, hvad mål den der aksel den har, fordi at nu kunne det jo være mega ske nu, hvis at den her aksel den var 19 mm. Det er den! Ja. Så skal jeg lige have pillet de der to låseringe af, som sidder på den fælde der. Gerne give sig, men nu har jeg været så smart og vent med at tage den træls bold til allersidst, fordi der sidder en her inde under en aksel her, den er ikke sådan helt vildt nem at komme til, men det går alligevel, og så er der lidt træls på nogle af de her bolde herud, fordi at dem der i sin tid har lavet det her aluskjold her, har boret de her huller sådan, hvad jeg vil sige, lidt for små i det, så nogle af at boltene de binder i det der aluminium der, så det er sådan lidt trælsigt, men nu er vi lige ved at være der. Går du fri nu, eller hvad? Whoopee! Sådan! Yuppie! Så mangler vi bare resten, men det er sådan nogle dejlige små 6 mm bolde, dem der. Nu bliver det spændende at se, hvor nemme de bliver at få ud, fordi at nu er det måske godt blive lidt noget skrammel, og de fleste af dem er ikke så galt. Det er ikke så galt, det er ikke så galt. Dem der kan blive trættest, det er de fire, som ser heroppe, ja. Fordi at nu har jeg børnet hjemme, men selvom lige indtil videre, så gemmer jeg den her og også den her. Men det kan godt være, at på et eller andet tidspunkt skulle se, om jeg ikke lige kan få det her håndtag her pillet af her, fordi at den er sådan lidt trælsigt.
Det var måde, I kunne sige, at det der vart. Fordi at... Hvis jeg lige piller den her af, så kan jeg få den til at ligge ned sammen med det der. Og så kunne det måske være, at jeg lige kunne få det. Det er puttet ind på en eller anden hylde, ja. Så den der fylder sig møg. Nej. Så skal der lige lidt cleaning og bur til her. Fordi ja, nu skal jeg videre med det næste. Og... Altså lige inden jeg gør det, så kan jeg lige se, at nu stod jeg lige og brugte den her 30-18 boremaskine her. Jeg er lige til at løsne de der 6 mm bolde med på det der gamle skrammel der. Og det gik faktisk rigtig godt, ja. Super handy. Nu skal det her lige over i toppen af os selv. Så! Er der ny maskine? Ja. Der skal nok være nogen, der er lidt tvivlsom over på sådan en fætter her, ja. Men nu vil jeg prøve at se, hvordan sådan en fætter her, den virker. Og om det er sjovt, fordi det her, det er jo sådan en weedbuster. Eller ukrudtsbørste på dansk. Og det er sådan en fætter, man kan bruge til at fjerne ukrudt mellem fliserne med, og andre sjove ting og sager måske. Og nu kan jeg forestille mig, at der er nogen, der vil sige, at det der, det er op ad bakke, og det tager alt for lang tid, og men det er mere effektivt at sprøjte sine fliser, eller bruge en gasbrænder, eller et eller andet. Der er forskellige holdninger og meninger om tingene, men nu har jeg faktisk egentlig i nogle år overvejet, om jeg selv skulle anskaffe mig sådan en fætter her. Men grunden til, at jeg ikke har gjort det indtil videre, det er, at de fleste af dem, som jeg har kigget på, eller faktisk dem alle sammen, jeg har kigget på, de var jo ikke sådan, man kunne putte et batteri i. Det var sådan nogle 230 volts fætter, hvor man så skulle fise rundt med et forlænget kabel samtidig med, og så tænkte jeg, at det er op ad bakke, det der. Det gider man ikke. Så skal man gå og slås med at falde i det der ledningsfis og nøg andet. Så det er sådan set kun blevet med det, og den måde, som jeg plejer at fjerne ukrudt imellem mine fliser på, det er, at jeg tager et hakkejern, og så går jeg og krasser lidt der. Og så en gang imellem, så går jeg ned på knæ, og så lige hiver det største af det. Men det er så sådan lidt en langsommelig proces. Så kunne det jo være, at det her, det var lidt sjovere. Men man kan så sige, at på en måde, så får man ikke sådan ukrudt helt væk, når man bruger sådan en der, fordi man høster jo kun lige toppen af det. Men det, som jeg synes, der kunne være sjovt ved det der, det er jo, at, ja, at det er lige hurtigt at få fat på sådan en fætter, der man er fri for at skal til at rende rundt med forlænget kabel og skidt og skræmme. Det er sådan set bare at tage den og proppe batteri på, og så er vi klar, ikke også? Sådan burde det jo være, ja. Det er altså ikke lige til at starte med, fordi nu skal man lige have fundet ud, hvordan at, om det er noget, der skal samles af en mulig sjov ting at sige. Og noget andet, som også der er, det er jo, at der er også sådan en sjov ding og nøjer med her til, så man kan hænge den op på sin væg, som der er vist på billedet der, og det er kunne jo også være en god ting, så man kan få det af vej, det ligger og flyer rundt i alle mulige skrammer i en hjørne og nøgmøg andet. Nu lige prøve at pille den der ud af kassen, og så skal vi så lige kigge på, hvad det er for noget sjov det her. Sådan lige hurtigt. Modelnummer 0990, ja, der er 3 års garanti på den, og det er så ikke en kulfri motor, der er sådan fætter her, nej. Men derfor, det kan være, det er godt nok alligevel. Wow. Den er ikke helt med på at komme ud af kassen, den her, men det er jo fordi, der er nogle ting og sager herinde. Åh, byggesæt! Spændende! Så skal vi se. Whoop, whoop. Nu er der ikke mere. Fordi at vi har jo selve maskinen og instructions book, og så har vi en skærm og et hjul og nogle bolde og et håndtag, og hernede der har vi sikkert en børste, ja, sådan en dejlig en her. Nu har jeg været så snedig for en gang skyld og finde brugsforvirringen frem, og så lige stå og kigge lidt i den, fordi at vi har lidt ting og tangel her, vi skal have samlet. Og det burde ikke være så svært. Og så sådan kan sige, værktøjsmæssigt,
så den nøgle, som følger med her, som lagde i posen sammen med brugsanvisningen der, den skulle kunne samle alt det hele og også montere den her børste her. Og nu er der sådan en ting, man skal være opmærksom på med den her, fordi at den her maskine her, kan faktisk bruge to forskellige typer af sådan nogle børster der, fordi den kan bruge sådan en som den der her, hvor der er sådan en, hvis man kan sige, en møtag, der sidder på her, så er det et indvendigt gevind i der. Men den kan så også bruge nogle andre stålbørster, og sådan nogle har jeg ikke fået med, men det er sådan en siligild, for jeg har en anden en, som jeg kan vise her, nemlig dem, der ser sådan her ud. Nu er den her så for lille til at sætte på den, fordi diameteren er for lille på den. Men det er så lige meget. Og det har sådan noget med at gøre med den måde, som man monterer dem på, fordi det her har vi sådan en sjov Møtek fætter, hvor der så er et hul i her, og så er der sådan en lille konusbørge, som man putter her ind i. Og man kan sige, at det er sådan cirka samme princip, som når man sætter fræserjern i en overfræser, hvor den her konusbørge her, nu skal jeg lige have vendt den her, den her konusbørge her, kan du stå selv her. Den her lille konusfætter her, den skal puttes her ned i. Dut. Og så kan man så sætte sin Møtek på her. Og nu kan vi så lige prøve sådan for sjov skyld, selv hvis den bliver stående her. Fordi så tager man det så bare, man ikke sætte den i, men så tager man bare sin stålbørste her, og putter her ned i, og presser den helt ned i bund. Hvis det ellers er sådan, det skal være, det er jeg ikke lige helt sikker på, men det kan vi se lige om lidt. Og så er det sådan til bare at tage sin nøgle, og så spinde den der. Nu har jeg ikke lige luret helt endnu, hvor den er henne, men der sidder sådan en spindelås på den her fætter her. Ligesom på vinkelsliber og andre ting, så man kan låse aksel ind i motoren. Den sidder faktisk lige her, må det være. Nu har jeg kun én hånd fri, så jeg kan ikke, men det skal være den der. Ellers er det ikke sådan så meget hul om hejser, fordi at der er et hjul her, vi skal sætte på, hvor der så er en bold til, som er her, som så skal sættes ind på den der fætter der. Og så har vi så et håndtag her, som skal sættes på den fætter der. Og der har vi jo sådan en fin, dejlig fløjmøtrik med bold her. Eller det er en, nej, det er en fløjbold med en møtrik, sådan hedder det. Og så har vi så vores skærm her, som vi også skal have sat på. Og det skulle sådan set bare være at sætte den på herude, og så klemme den ned, så den siger klik, og så skulle den sidde der. Og det vil jeg lige gøre. Sådan mega svært at samle den her. Det eneste, at man kan sige, der lige var lidt træls for mig, det var, at jeg kom til at spænde den her bold her for hårdt.
sådan at hjulet ikke kunne køre rundt her. Men det var sådan en mindre ting. Og hvad synes vi her? Den er ikke sådan mega tung. På en måde så synes jeg måske, at det her ved toppen her, det virker sådan meget let i det, men grebet her er faktisk meget godt. Men man kan sige, at med sådan en som den her, der er også en fordel, at tingene ikke vejer så meget, fordi at nu er den så næsten kørt helt sammen her, det er den så ikke helt. Og man skal tænke på, at den kan blive længere, den her, for den har sådan en teleskopfætter her. Og lige sådan her, så er den faktisk ikke fordi, at den er sådan mega tung at løfte her. Men nu skal man jo så også have den ned mod jorden det meste af tiden. Men man skal lige løfte den gang imellem, så flytte den og sådan nogle ting der. Hvis man ikke måske synes, det er sjovt bare at køre den på hjul her, det kunne måske godt være. Og nu er det ikke så meget dilladaller her jo. Grebet her, jeg sidder der sådan en knap her, faktisk i begge sider her, ja. Som nu når man så trykker den ind, enten på den ene side eller den anden side. Oh. Hvis man trykker den ind her på den her side her, ja, så kan man aktivere grebet hernede. Og hvis man trykker den ind på den anden side, så er det samme, ja. Det kunne måske være smart, nu hvis man både får dem der højre hånd og venstre hånd, eller et eller andet, ja. Men nu skal vi lige prøve at balle et batteri i, og så lige høre, hvordan den larmer, når den kører. Og nu her har vi jo så lige et frisk opladet batteri herovre bagved. Og igen, så er det jo stadigvæk kun 2 ampere batteri, jeg bruger. Nu hvis jeg tager det her batteri, og så sætter i på den her vej her, så er det måske meget bedre. Hvad siger vi så her? Det vibrerer lidt, men det kan jo så være fordi, at den der børste, der er ikke sådan helt er måske mega rundt, men jeg synes ikke, det er så meget, at det gør noget. Det kan jo så være, når man kører med et stykke tid, den retter sig til, og så er det fint nok. Nu er jeg lidt spændt på en ting med den her. Det er nemlig, nu er jeg sådan lidt høj i det. Ikke så mega høj, kan man sige. Jeg er 1,83 m, når jeg ikke har fodtøj på. Nu går jeg så i træsko altid, og så bliver jeg så lige lidt højere. Og nu er jeg faktisk spændt på at se, om den her fætter her, den kan køre så langt ud i det her teleskop-show. Så jeg synes, det er behageligt at gå med den. Det kunne jeg godt have lidt min tvivl om den måske kan det. Men nu vil jeg prøve at se. Men lige inden jeg går videre med det her, så bliver jeg så nødt til lige at holde en lille pause, fordi at der er ikke mere strøm på kameraet. Så kom der noget mere strøm på kameraet, og i mellemtiden så har jeg lige stået og leget lidt med det her show, og kørt den her teleskopfætter helt ud på den her, og så har jeg flyttet håndtaget så næsten helt herop. Og jeg tror jeg faktisk ikke, det er sådan helt tosset det her, fordi at, jeg kan stå med sådan ret ryg og holde den nede mod gulvet her, så det er nok meget godt. En ting, som jeg tænker på, er, hvor aggressiv er sådan en fætter der? Ja. Det der måske prøve at teste sådan lidt over grænsen. Ja. Fordi at, hvis vi kigger på kassen her, så står der 80 mm kapacitet noget. Og det kan jeg forestille mig, det er højden på det der ukrudt der. Men nu er der så også forskel på ukrudt, fordi at jeg tænker lidt, på en måde det er sådan lidt en blød stålbørste den der. Hvad nu hvis den møder en plante som en mælkebøtte eller et eller andet i den stil der? Går det så nemt hurtigt, eller fiser den bare hen over den, og så sker der ingenting? Og også måske, hvad sker der med sådan noget fint græs og noget? Og en anden ting, som jeg også lige tænker på, det er, hvor ømfindelig er sådan en fætter her. For støv her. Fordi den er ligesom lidt åben ind til motoren lige her. For den skal selvfølgelig have noget køling, men det er kun lige her, den er åben. Og så også
herom, så lige kan vinde den her. Kan du vinde den her sådan der? Og så også om på den anden side her. Ellers så er resten helt lukket. Og det er sådan set meget godt. Men! Nu skal vi udenfor, og så lige prøve den lidt på nogle af mine fliser herude. Og jeg har jo fliser af sådan lidt forskellig beskaffenhed, fordi jeg har sådan nogle, der er rigtig træls, når man skal gøre det rent for græs og ukrudt. Sådan nogle bølgesten. Der er sådan meget bøge i kanterne og noget. Ja. Og så lige bag ved værkstedet ved siden af drivhuset, der har jeg så, man kan sige, næsten sådan nogle almindelige fliser, hvor der bare sådan nogle lige fure imellem. Ja. Og nu har jeg så vist i et stykke tid, at jeg vil få den her til test, og så har jeg så med vilje ladt mit ukrudt vokse lidt. Ikke også? Ja. Men nu gik der altså bare lige lidt længere tid, end I regnede med, inden at jeg fik den her testfætter her. Så nu er jeg blevet sådan lidt voksen i det, ja. Men man kunne så sige, at det kunne blive den ultimative test, ja. Men lige nu her, så er der lige prøvet at starte med at lige gå her uden for værkstedet. Og så tage noget sådan smågræs og noget, der står imellem nogle af fliserne. Nu kan man også sige, at vi tester lidt på en anden måde, fordi at nu er det ved at være længe siden, jeg har fejret mine fliser på værkstedet, så der er lidt smågræn og sand og alt muligt andet, så ja, den får en god test, den her. Som jeg brugte den her på en måde, som man ikke skulle gøre, ikke? Og ja, så var der måske nogen, der opdagede, hvad der skete her. Fordi at jeg kom jo sådan en dejlig lang græs, og det har så viklet sig omkring akslen herinde, eller den der møtrykfætter, som sidder ved børsten her. Og det kan jo måske være, at det er derfor, at der står i den der, eller der stod på papkassen, det står også i brugsforvirringen, at men ikke må køre i sådan en høj ukrudt med sådan en fætter her, men nu er det jo en test, du ikke også? Ja. Og på en måde, så kunne jeg godt finde på at gøre noget mere ved den her, som man egentlig ikke skulle gøre, ja. For måske at få den til at blive lidt mere aggressiv, men det vil jeg ikke gøre lige i dag, fordi at eftersom den her stålbørse, som sidder her på den her, det gevind, der herinde, det matcher gevind på vinkelsliber. Og der kan man jo få nogle stålbørser, som er sådan en helt lille mere aggressiv end den her er. Ja. Men jeg synes faktisk, den klarer det rigtig godt, og som jeg også lige sagde lige nu her, nu er det ikke meningen, at den skal køre i sådan noget mega højt ukrudt. Og man kan så sige, at der er måske noget ukrudt, som ikke er højt, men så sådan flade ud hen ad fliseren, ikke? Og den vil, det vil den selvfølgelig have et problem med at fjerne, fordi at man kan sige, at rodstykket er ukrudt, eller stænglerne, der er helt nede ved roden, ikke? Er meget kraftige i det. Og eftersom at de her børster her er lidt bløde i det,
så vil den have svært ved at høvle det af. Men altså, det som jeg lige har prøvet at bruge den nu, ikke? Og det synes jeg egentlig er rigtig fint. Når man kan sige, at det som der er meningen med sådan en her, det er jo, at man skal tage ukrudtet, når det ikke er særlig stort. For så vil den have meget nemmere ved lige at høvle det af. Og så er man så også fri, for man får sådan en stor rodvækst imellem sine fliser. Fordi at noget af det der store græs er noget, som jeg høvlede ned her. Og der vil ikke gå så lang tid inden, så kommer det igen, fordi råden er stadigvæk nede under fliserne. Og det er så det, hvor længe jeg skal slås med det. Men nu har jeg så et andet sted, hvor der står noget ukrudt, som sådan er meget fint småt noget. Ja. Og det er jo så der, man kan sige, at sådan en, der skulle komme til sin ret, som bare ligger så lige vidt. Men så skulle det gerne være væk, jo. Ja. Det er ikke helt dårligt det her, nej. Men som I kunne se lige før, så har den jo sine begrænsninger. Og som jeg også sagde før, så er godt klar over, at man ville få kamp til stregen med at kunne hive sådan en fætter der. Fordi at det der rodnet jo er så kraftigt, og planten er så kraftig i sig selv. Men som jeg også sagde lige før, så er det ikke meningen, det er det, man skal bruge det til. Men nu er det jo en test. Og nu er det jo et forsøg, det her, som har pillet lidt ved den, ja, fordi jeg har nemlig lånt nogle stumper af en vinkelsliber og puttet på den her fætter her, ja, fordi nu har jeg nemlig fået monteret mig sådan en børge her. Ja, der er så bare en lille have det her, altså godt nok, den sidder som en skal, men man skal ikke rigtig gøre det her, fordi der er næsten ikke ret meget gevind at gøre med her. Man kan få sådan nogen, der ligner den her, hvor der er sådan en møtrik fætter på. Ligesom der på sådan en her. Ja. Men sådan en har jeg ikke. En anden ting, der så sker her, det er jo, at en sigtekorn, som faktisk er den her fætter her, den kommer sådan lidt ud af trit, fordi den kommer til at sidde herinde. Ja, ikke også? Hvad siger I? Wow! Den blev i hvert fald mere hisig af det, men som I måske kunne se, så skete der sådan, man kan sige på en måde, lidt træls bivirkning. Ja, det var jo, at det var jeg også godt klar over. At nu har den der børste, da den er så aggressiv, som den er, så lige der, hvor jeg kørte med den der fætter der, så blev fliseren godt og meget pæn ren, ja. Og så ren burde de jo sådan set også være, men som jeg sagde lige før, nu går jeg ikke så helt vildt meget op af sådan nogle ting der, fordi det der med at fjerne alger på fliseren og sådan noget der, det er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med, ja. Men nu har jeg lige prøvet at lege lidt mere med den der fætter her de næste dage, fordi at, jeg synes faktisk, det er en rigtig fed ting, den der, ja. Ja, klokken er ved at være 6, så jeg tror snart måske, der er tid til aftensmad, så det blev det, der var at fortælle og vise i dag. En anderledes måde at lave film på i dag, ja. Og hvad kommer der så til at ske i morgen? Ja, nu vil jeg selv have fået tid til at lave noget her i værkstedet i morgen, ja. Så skal vi lege med den der Red Rod Trawler igen, fordi at den skal dæmme til at vire, så den kan komme ud og kyre, ja. Og det var det for i dag. Bonus
bonusklip? Ja, selvfølgelig skal vi have bonusklip, og bonusklippet i dag, det går altså ud på noget, som der måske kan være nogen af jer, som lige tænker over, ja, nemlig den der ukrudtsbørste der, ja, hvad koster sådan en fætter? Lige nu på HMW Tradings hjemmeside, så kan man få den for 579 kroner. Den findes så også i en 230-volts version, der ser den så lidt anderledes ud. Og lige nu er den på tilbud og koster 584 kroner. Men stadigvæk, nu hvis det var mig, så tror jeg, at jeg ville vælge den der akku-version, fordi at jeg synes, det er mere handligt, så man er fri for den der sjove ledning der. Og nu skal I så huske, at nu hvis I hopper ind på HMW Tradings webshop og køber nogle ting og sager, at I så skal huske at bruge rabatkoden Stens Kreative Værksted skrevet ud i et ord, fordi så får I jo 10% rabat på det, I køber. Og man kan så også købe nogle ekstra af de der stålbørster, som passer til den der maskine der. Ekstra bonusklip, ja. Nu gik jeg lige og tænkte på noget med den der ukrudtsbørste der, ja. Fordi på en måde, så kunne jeg godt finde på, måske, at montere noget andet på den der, i stedet for en stålbørste. Ja. Kunne I have en idé om, hvad det kunne være, hva? Ekstra bonusklip, ja. Nu hvis der er nogen af jer, som tænker over, der gik og rodede rundt med den der ukrudtsbørste udenfor, og høvlede det der kæmpe store ukrudt der. Hvorfor ikke bare hive det op med fingeren i stedet for? Det plejer jeg normalt også at gøre, men nu var det jo en test af den der fætter der, så jeg synes, at så kunne vi lige så godt prøve at se, hvordan det virkede, ikke også? Ja. Og nu er filmen slut. Ekstra bonusklip, ja. Nu hvis der er nogen af jer, som tænker over, der gik og fist rundt med den der ukrudtsbørste.